Ole, nogen påstår, I sejler for tidligt. Det er der et forældrepar, der har sagt. Ja, det tror jeg nu ikke rigtigt på. Altså, afgangstiderne her er utrolig nøjagtige. Alene af den grund, at vi sejler efter GPS-uret. GPS, det er jo hele vores navigationssystem, og det kører utrolig nøjagtigt. Der er ikke noget ur, der går mere nøjagtigt end det, og det er det, vi sejler efter. Og som man kan se nederst på GPS'en her, der er det altså det her, der gælder. Og ikke alle andre tidspunkter? Ikke alle andre tidspunkter. Vi sejler ikke efter vores armbåndsur eller noget som helst. Det er GPS'en, vi sejler efter. Så det kan ikke blive mere nøjagtigt. Og så kunne man også ligesom lidt spøgefuldt sige, man beskylder alt her for uret for at gå lidt langsomt, sådan humoristisk, og så er der for en gang skyld noget, der går for hurtigt. Det lyder ikke fornuftigt. Men det her går ikke hverken for langsomt eller for hurtigt. Det går lige til tiden. Jeg har været i skibe i mange passagerskib, men der er aldrig været et sted, hvor vi sejler så nøjagtigt, som vi gør her. Det er afgang til tiden, og det er næsten hver gang. Det er yderst sjældent, vi er forsinket, men vi sejler i hvert fald aldrig før tid. Jeg gør ikke i hvert fald. Jeg kan selvfølgelig kun tale for mig selv. Ole, ja. Hvorfor kan man ikke bare sætte en kaffemaskine op her? Der er jo plads til det. Men det kan man da også godt, men man kan ikke bare sætte den op. Man er nødt til, at, inden man overhovedet laver omforandringer i et passagerskib, så skal der indsendes tegninger til Søfartsstyrelsen til godkendelse. Så det er en længere proces, man skal i gang med, og det er også en temmelig kostbar proces. Ja. Tegningerne skal måske godkendes af klassen for skibet her. Klassen hedder Bureau Veritas. Og de regninger, jeg har set fra klasseselskaber, der får man ikke nogen under 50.000 kroner. Så det går jo oven i kaffemaskinens pris, altså. Plus at passagertallet formodentlig skal nedsættes, fordi der er to sæder her. Og det ved jeg ikke, hvor begejstret man er.